How your salmon walk today? Okay. Kan du se, så tiller de. Ja. Kan du se, de vender helt forkert. Så smiler de til hinanden igen. Nå, så er det det, vi her. Så se, nu sætter jeg den i. Og så vælter den, fordi han putter strømmen ned igen. Og så tager jeg den af. Og så prøver jeg at sætte samlemuffene sammen igen. Var det ikke mærkeligt? Det fylder mig bare videre. Det er helt forkert. Så prøver jeg at sætte samlemuffene sammen igen. Ja, jeg driller dem. Så. Ja. Så sætter jeg samlemuffene sammen igen. Så vågner de op igen, så fejler de ingenting. Nej. Det var godt.